hej, det er mig, der hedder Mikkel, og jeg er svært her til aften. Dagens tophistorie det er, at fynboer de ikke kan kende forskel på bagvægt og bagvægt. Breaking news! Theis han døde, da han hoppede ind i en overligger. Nu kan I se Theis bag mig. Theis han var måske påvirket af pizza med paghed. Her Theis han døde tirsdag aften. Han øjenvin. Så du det skete? Ja, jeg så det hele. Hvordan skete det? Jamen, Theis han kom bare sådan løbende over mod det mål. Ja, og så ramte han lige ind med hovedet i overliggeren. Er det træls? Ja. Og nu slår vi om til vejret. Velkommen til vejret. Hvis vi starter i den nordlige del af Jylland, kan vi se, at vi er ned til ca. minus 10 grader. Når vi så bevæger os længere ned i midten, så kan vi se minus 2 til minus 7 grader. Når vi så tager ned til det sydlige del af Danmark, så kan vi se, at vi får minus 2 til plus 1. Det er nok det eneste tidspunkt, hvor vi får plusgrader her i Danmark, da det ikke sker så tit. Man ved jo aldrig, hvad man kan forvente af den sommervejr. Det kan være alt for orkan til snestorm. Så tilbage til studiet. Tak fordi jeg tak for i aften.